Den 9. januar åbnede uddannelsesmessen Porten til Fremtiden. Der sker i øjeblikket mange ændringer på arbejdsmarkedet med ny teknologi og faldende arbejdsløshed. Så der er nok at tænke over for de unge, som skal vælge sig en uddannelse. Og et af messens formål var også at give de unge en bred orientering. Samtidig var der masser af underholdning. Hvis man vælger civilingeniør, så er det en meget teoretisk uddannelse. Drengdrøm. Udelukket drengdrøm. I flere år, der måtte vi jo sige, at det var svært at få praktikpladser. Det er blevet betydeligt nemmere, ikke? Det kræver selvfølgelig en hel del mere, end det gør andre steder i forsvaret. Ja, ikke? Jeg var knald på. Hvis jeg for at gjort mig færdig her, så vil jeg kunne forstå sig, hvilket job jeg vil have. Gå hjem og træne, og så bygge sig selv op fysisk. Der skulle det gerne ske. Hej, velkommen. Ja, nu er vi så kommet igennem porten til fremtiden, og vi kan jo for eksempel gå ind og se, om vi kan finde fremtiden herinde ved Københavns Universitet. Det kan være, at de har et bud på, hvad der er fremtiden, hvad der er fremtidens uddannelse, hvad man skal søge ind på. Noget af det, vi møder her, det er så en arkeologi-video. Spørgsmålet er, om det så er fremtiden, eller det er i hvert fald fremtidens uddannelse måske. Dag, er du arkeologistuderende? Nej, det er jeg ikke. Jeg er faktisk historiestuderende. Okay, men det er selvfølgelig ikke fremtiden med hensyn til emne i hvert fald, men er det fremtidens uddannelse? Altså jeg vil sige det på den måde, det er en af fremtidens uddannelser. Ikke? Altså vi står her for at give et billede af alle de humanistiske studier ved Københavns Universitet. Sådan noget med humaniora og sådan noget, det har jo altid kørt meget i bølger, hvornår folk har valgt sig ind på det. Er det stadigvæk sådan? Ja, i meget høj grad. Altså det, man mærker helt tydeligt, at der er fag på det humanistiske fakultet, som bliver modefag. Og det holder sig så de der famøse 5-7 års tid, så lang tid som det tager at gennemføre et studie. Kan man så råde folk til at søge ind på for eksempel historie på dit område? Kan der blive beskæftigelse til alle sammen, tror du? Det er et af de virkelig store problemer, det er, at fra man søger ind, så går der typisk de der 5-7 år, før man er færdig. Og der vil arbejdsmarkedet ofte have ændret sig. Da jeg selv startede for 5-6 år siden, der var der stort set ikke nogen beskæftigelse at få. Og i dag, hvis jeg får gjort mig færdig her, så vil jeg kunne få stort set, hvilket job jeg vil have. Det er klart, at vi stiller krav indledningsvis gruppevis til gruppen om at løse opgaver. Men så snart vi kommer ned på et vis antal, så sætter vi krav til den enkelte. Det vil sige, at vi finder hans svage punkter, og der bringer vi ham ud tæt på grænsen. Vi bringer ham ikke over grænsen, vi redder ham på grænsen. Men det gør vi for at lære den enkelte at kende sig godt som overhovedet muligt, for at bedømme ham, om han kan blive en jæger. Men jeg kan ikke specifikt sige, hvad det er. Nu står vi her ved siden af en skiløber her. Er det også noget, som indgår i uddannelsen? Det er helt klart, i og med at vi har et defineret område, hvor vi skal operere indenfor, så indgår der også vintertræning og vinterøvelser. Men det er jo ikke særlig meget, man har brug for vintersoldater i Danmark, er det? Med ski på? Jo, det kunne det være lige nu for eksempel. Men udrustning kan også bruges i og med, at vi har en funktion i andre lande også, som har et klima, som gør, at vi skal bruge det her. Og hvad kunne det være for lande? Jeg kan ikke sige, jeg kan bare sige, at vi har et område, der går nordpå, vi har et område, der går sydpå, og sydpå er der jo også koldt på toppen. Og så har vi en mand, som er ved at lande i en faldskærm her. Det er også en del af jeres uddannelse? Det er en stor del af vores uddannelse. Der afviger vi meget fra frømandskorpset med, at vi opererer primært fra overfladen op efter. Og det involverer indsættelser fra stor højde, som vi ser her, hvor man springer fra op til 10 km højde med ilt. Så vi kan gå
Jamen, så har jeg lært at bakke med en anhænger. Så i virkeligheden så er det måske ikke så nemt, eller så svært endda at få det store kørekort. Men Anne-Grethe, er det altid så nemt at tage en uddannelse hos jer på teknisk skole? Vi har jo på teknisk skole uddannelser af forskellig varighed og forskellig sværhedsgrad. Men generelt synes jeg, det er vigtigt at sige, at der stilles nogle krav, når man tager en uddannelse på teknisk skole. Nu er det jo en utrolig stor stand. I har meget flot stand, og det samme gælder med de øvrige ungdomsuddannelser. Hvordan kan det være, at I har så stor en stand? Vi har så, ja, nu synes jeg ikke, den er. Den er på 100 kvadratmeter vores stand, og vi er 11 skoler i hovedstadsområdet og tekniske skoler. Ikke? Så, og det, du ser på vores stand her, er jo ikke noget med, at der står en bil, og der er vi ved at bygge eller snikkerere eller et eller andet. Vi har lavet standen som en oplevelse med føl og smag og mærk uddannelse. Og da vi er så mange skoler, og vi ønsker, at dem, der kommer her, de skal have en oplevelse ud af det, så skal vi også have noget plads til det. Plus selvfølgelig, at det vil ingen hemmelighed, at der er bud efter unge mennesker generelt. Ellers så var det her slet ikke, så var vi her slet ikke i dag. Og det er kun starten på alle de udstillinger, der vil komme fremover os, også i andre regier, at der er kamp om de unge mennesker. Ja, men nu skal vi ud og flyve en tur. Hvordan kommer vi så afsted her? Jo, vi starter med at give fuld gas. Det kan du bare gøre med F4. Nu begynder vi med at køre ind ad banen. Jeg synes, den drejer lidt her. Nej, det kommer. Okay. Det er der, vi skal holde os på centerlinjen. Det vil sige, den stible linje her. Ja. Den har jeg med musen her. Okay. Det går meget godt. Der. Så skal vi så op for at sørge for at have en speciel speed på, før vi kan begynde at rotere. Det vil sige, vi løfter mindre vores pitch. Nu begynder vi at komme op på 60. Nu prøver vi at trække lidt. Så sker der noget. Nu kan vi se himlen. Jeg prøver at trykke på kædet, så tager vi gear op. Hvad så? Har det så ledet op til dine forventninger om hvor spændende det var? Ja, det vil jeg sige, ja. Det er da mere til. Når man sidder i en flymaskine alene og flyver rundt i Danmark og Tyskland og Sverige, det er en oplevelse, som ikke kan beskrives. Altså. Men det er, som du så også var inde på, det er jo meget svært at komme ind og blive pilotet stadigvæk. Jo, altså man skal igennem nogle prøver ind på flymedicinsk Rigshospitalet. Hvorvidt man er fedt for fight nok til at blive klog. Og så er der to optagelsesprøver nede på skolen, skriftlige. Hvor den ene er, at man skal have en samtale med en psykolog, hvor han tester dig i, hvor aggressiv du er osv. osv. Og så er der en masse skriftlige prøver af engelsk og matematik og logisk sans og hvordan du skal skrive en selvbiografi. Man snakker meget om, at alting er blevet overtaget af computeren, når man flyver som pilot i dag. Og det er det så også her, åbenbart. Men der er vel, kan det ikke også blive lidt kedeligt for en trafikpilot, tror du, at sidde der ved computeren tværs over et land? Det kunne jeg godt forestille mig, men så langt er vi har absolut ikke kommet endnu. Altså, den skole, jeg går på, der lærer man udelukkende. Alt skal simpelthen styres af sig selv. Og hvis du ikke gør noget, så kommer man ingen vej. Så nu går vi hele vejen rundt. Shit. Nu bliver... Så står vi på hovedet. Okay. Ja, men tak for turen. Ja, selv tak. Alle de ting, vi ser her, det er... Altså, hvis det ikke er lige er studerende, så er det måske PhD-studerende, der har været med i noget af det her, ikke? Men det er redskaber, som studerende arbejder med i deres forsøg til daglig. Hvis du skulle give et bud til en helt tilfældig ung, som kom ind og spurgte, hvad for en uddannelse skal jeg tage i dag? Hvis du skulle give et helt generelt råd, hvad skal vedkommende så tænke på? Han skal tænke på, hvad han har lyst til. Han skal ikke tænke på... Altså nu holder vi også en del foredrag, hvad skal man sige, for folkeskoleelever og gymnasieelever og tekniske skoler. Og nogle gange så er der folk, der spørger, hvad tjener man som ingeniør? Og så plejer jeg gerne at svare, jamen altså... Det er ikke verdens værst betalte job, men altså, det er ikke det, man skal tænke på. Man får sgu nok brød på bordet alligevel, altså uanset hvad man vælger.
Nu står vi her ved en frømand. Er det det udstyr, man bruger, eller skal man lære en hel masse andre udstyr at kende også? Det her det er et af udstyrene, og det er udstyr, som bruges til at fremføre en dykker eller en frømand under vandet, således at man ikke kan ses afsløres på overfladen mere med bobler. Og det er et lukket kredsløb. Han ånder luften ind her, og han så ånder ud luften ind igennem her. Og så er der en kaldboks, og der er så en ildflaske nedenunder her. Og kaldboksen, den renser hans udåndsluft, filtrerer alle kulsvilden fra, og så tiltælles der ren ild igen. Det har en ret historisk baggrund, det udstyr her. Det er blevet anvendt under 2. verdenskrig af italienerne, som sejlede på sådan nogle torpedoer med det udstyr på her under vandet, ind i de allieredes havne, og så anbragte de en springladning under skibet, og så sejlede de ud igen. Og det var samme type udstyr, der fungerede på samme måde, som det her gør. Når vi ser det i dag, så er det selvfølgelig lidt mere sikkerhedsmindet med en vest, som sidder på siden her, så man kan blæse til overfladen. Og jeg synes, det er også nemmere at bære, ikke? Og det fungerer lidt bedre. Det er lidt mere behageligt for dykkerne herpå. Så, men teknikken, det er den samme, som det var dengang. Så her bagved her, der har vi så jeres båd. Nu er det havfruer, eller hvad det er, I har inviteret? Ja, jeg tror, det er en show, der render rundt her på billedet, og måske skal løfte situationen lidt op, måske, hvis det er lidt trygge stemning andre steder, ved jeg ikke. Har I overhovedet nogen kvinder, eller har haft kvinder i frømandskab? Nej, vi har ikke haft nogen. Vi antager kvinder selvfølgelig, og vi venter selvfølgelig med spænding på, hvornår der er nogen, der søger. Men der er ikke nogen, der har søgt endnu. Men der er lige betingelser for kvinder, som der er for mænd. 1, 2, og 1, 2, 3, 4. Hej med dig, jeg er i steg. Det kunne også blive dig. Kom du bare her med mig, så skal jeg vise dig vej, at du er meget sej. Og vil du frem, bestemmer du selv, hvor du vil hen. Tag med os, grib en kasket, og flyv afsted med vores raket. Du har lige været inde og se på det. Var det fremtiden, der var derinde, tror du? Det tror jeg og håber jeg selvfølgelig for de unge mennesker. Men i hvert fald synes jeg, man kunne glæde sig over, at der var rigtig mange uddannelser og virksomheder, som var repræsenteret, som jo kan være med til at give de unge et indtryk af, hvad der er muligheder. Man snakker jo om, at behovet til fremtidens uddannelser ændrer sig meget stærkt og stærkere og stærkere med tiden. Og samtidig så er uddannelsesinstitutionerne jo også blevet meget store. Kan der give nogle problemer med hensyn til at kunne nå at omstille sig til fremtidens uddannelser? Det er vel det er et moderne samfunds stadig problem, det er, at man hele tiden kan nå at følge med udviklingen. Og det gælder også uddannelserne, som jo i øvrigt helst skulle være, om ikke foran, så i hvert fald på højde med situationen.